Først vil jeg gerne sige mange tak for den pris, jeg har modtaget tidligere i dag. Der er faktisk ikke nogen pris, jeg hellere vil have end netop for forskningsformidling. Fordi rektor og prorektor har jo sagt det meget, meget klart. Aarhus Universitet er sat i verden for at skabe og for at dele viden. Og som ledelsesforsker, der gør jeg typisk de her to ting samtidig. Det er så vigtigt, at vi allerede fra starten af vores forskningsproces tænker det omgivende samfund ind, ikke kun som nogen, der skal modtage vores forskning, når vi er færdige, men nogen, som vi samskaber med, som vi vidensdeler med, og som vi er i konstant dialog med. Så derfor vil jeg bruge de næste 10 minutter til at fremsætte og illustrere den her påstand om, at kun hvis vi som ledelsesforskere, og også i høj grad også for andre forskere, tænker samskabelse, tænker dialog og tænker vidensdeling ind fra start til slut, kun da kan vi lykkes helt optimalt med faktisk at gøre en positiv forskel for samfundet, for borgeren, skabe værdi. Men hvad er egentlig værdi? Hvad vil det sige at skabe værdi? Værdi, det er noget, der ikke bare er ønsket. Det er ønskværdigt. Det er værdigt til at blive ønsket. På mit felt, jeg er jo en af dem, som studerer offentlig ledelse, der er det faktisk ikke altid noget, vi er enige om. Så bare det at få en oplyst og ordentlig debat om, hvad er egentlig værdi i den offentlige sektor, er vigtigt at have den her dialog mellem forskere og praktikere om. Når vi så har skabt den her værdi sammen, så er det jo også vigtigt sammen at komme ud over rampen. Det klassiske billede af forskere, som nogen, der sidder inde på deres kontor og kigger ud af vinduet en sjælden gang, og ikke har noget at sige om virkeligheden. Det er ikke Aarhus Universitet. Aarhus Universitet er for eksempel vores massive engagement og deltagelse i folkemødet. Folkemødet er jo et af de steder, hvor jeg og alle mine kolleger faktisk netop gør det her. Samskaber, har dialog og i virkeligheden også allerede der, samskaber viden. Fordi det er jo et af de steder, hvor at vi netop kommer tæt på den virkelighed, som vi jo sådan set også selv er en del af. Som ledelsesforsker, der er det jo også en mulighed at få lov til at være med i, som rektor nævnte, initiativer som ledelseskommissionen. Ledelseskommissionen blev sat ned for at gøre en meget vigtig ting, nemlig at finde ud af, hvordan kan den danske offentlige sektor blive endnu bedre igennem god ledelse. For at kunne bidrage til det som universitet, som forsker, så er vi jo nødt til at have noget at byde på. Og det, jeg vil illustrere her, det er et af de projekter, som jeg sammen med en masse af kolleger her på Aarhus Universitet i Danmark og i hele verden, har været med til at skabe sammen med praktikere, sammen med det omgivende samfund. Det er et projekt, der hedder LIP-projektet, hvor Ken Meyer sådan set også har spillet en vigtig rolle. LIP står for ledelsesadfærd og performance. Det, vi satte os for her, det var at finde ud af, hvad er egentlig god ledelse i offentlige og private organisationer. Det er ikke helt nemt at finde ud af, fordi det er jo faktisk sådan, at ledelse påvirker vores evner til at nå vores mål. Men vores evner til at nå målene spiller også tilbage til den måde, vi bedriver ledelse på. Og betingelserne, opgaven, de borgere, som den offentlige sektor er sat i verden for, har jo også betydning for begge dele. Det er ikke helt det samme
at bedrive skole i Aarhus Vest, som det er i Gentofte Kommune. Det vi gjorde i LEAP-projektet, det var, at vi fra starten inviterede både offentlige og private ledere til at deltage i et eksperiment sammen med os som forskere. Ideen var at prøve af, hvordan to former for ledelse, hver for sig og sammen, virkede i en række forskellige offentlige og private organisationer. Det er nemlig en vigtig indsigt fra ledelsesforskningen, at man ikke kan regne med, at det, der virker godt et sted, også virker godt et andet sted. Så vi gav os i kast sammen med de her mange ledere i at udvikle og udøve ledelse, altså og både at få viden om det, refleksion ned i den enkelte organisation, og selvfølgelig handling. De to former for ledelse, vi har arbejdet med i LEAP-projektet, det er for det første transformationsledelse. Tydeliggør, dele og fastholde en vision. En vision, som det ønskværdige billede af fremtiden. Den vision, som rektor også kalder på for universiteterne i parentes bemærket. Det er rigtig, rigtig svært. Det lyder nemt, men der er en række barrierer, som i virkeligheden skal overvindes af både lederen og medarbejderen. Så er der god grund til også at træne den her form for ledelse. Den anden form for ledelse, som vi tog op i LEAP-projektet, det er transaktionsledelse. Transaktion, byttehandel. Det er en ledelse, hvor at lederen viser den enkelte medarbejder, at vedkommende er lykkes, enten gennem materielle påskyndelser, eller gennem den mere mundtlige ros og positiv feedback. Især den mundtlige viser sig at være rigtig nyttig i en offentlig sektor, hvor at man ikke kan regne med, at medarbejderne af sig selv ved, at de har bidraget. Det er jo en ledelsesform, der netop bygger på medarbejdernes oplevelse af faktisk at lykkes af at være kompetente. I en offentlig sektor, hvor nogle medarbejdere deler deres leder med rigtig mange, op til 90-100 medarbejdere om én leder, så kan den her form for ledelse også være udfordrende, fordi det kræver tid. For man kan give en ordentlig feedback, så skal man jo se sine medarbejdere. Man skal se, hvad de har bidraget med, og hvad de har opnået. Det vi gjorde i LEAP-projektet, det var at tilføje en kasse mere til den her kæde, nemlig ledelsestræning. Det vil sige, at vi gav simpelthen lederne muligheden for at træne enten transformationsdelen, det var den med visionen, eller transaktionsdelen, det var den med belønningerne knyttet til indsats og knyttet til resultater, eller begge dele i sammenhæng. Som altid, når vi laver eksperimentel forskning, så er det her et lodtrækningsforsøg, hvor vi trak lod om de tre aktive træningsforløb, hver ledelsesstrategierne for sig, og kombinationen, og endelig en kontrolgruppe. Og der, hvor vi står nu, begynder vi at have svarene på, viste de her træningsgrupper sig så at udøve mere ledelse, opnå bedre resultater end kontrolgruppen? Og det overordnede svar er ja. Hvis vi kigger på resultaterne, og jeg har bare taget et enkelt med, så kan vi jo zoome ind på en sektor, de fleste af jer kender, nemlig folkeskolerne. Og vi kan kigge på et mål for god målopnåelse, nemlig de nationale test. Og når vi kigger på kontrolgruppen som udgangspunkt, hvis man sætter den til 0, så er det faktisk alle de tre ledertræningsforløb, der har en positiv forskel i forhold til kontrolgruppen, og det er især transformationsdelen, som ser ud til at overhale de andre, lige i forhold til det her mål. Vi skal dog ikke lade os forlede af den her type forskning til med det samme og sige, så skal alle gøre det samme.
Fordi andre resultater fra LEAP-projektet peger nemlig på kombinationstilgangen som den allermest nyttige, det som er allermest god ledelse på den dimension. Det vi derimod skal, det er i dialog, samskabelse og vidensdeling med praksis, og bruge det som udgangspunkt for, at hver enkelt leder kan udvikle sin ledelse på den måde, der passer til opgaven, til medarbejderne, og først og fremmest til den opgave, lederen har fået i forhold til at skabe værdi for borgerne og for samfundet. For os som forskere, der indgår vi jo i masser af relationer. Man kan sige, at den figur, jeg har taget med her, illustrerer, at der sådan set er rigtig mange forskellige mennesker på feltet, der deler, samskaber, har dialog om netop god ledelse. Hvis vi ser forskerne som de blå prikker på den her, så illustrerer figuren også, at de her pile kan have en forskellig karakter. Og det trækker på alle de aktiviteter, jeg har taget med til venstre. Der kunne ikke være flere aktiviteter på sliden, så det her det er bare udtryk for nogle af de aktiviteter, der er vigtigst på mit felt i Kronprins Frederik Center for Offentlig Ledelse. En vigtig pointe er, at man ikke skal nøjes med én af de her måder at samskabe, være i dialog og skabe viden sammen, dele viden sammen. I forhold til nogle af de her mennesker, aktører på feltet, der er det måske de mundtlige oplæg, dialogen. Der hvor vi står ude i Fredensborg Kommune, som jeg gjorde i går, eller som det heldigvis ofte er tilfældet, i Aarhus Kommune, i en statslig styrelse, i en af regionerne. Det er måske det, der er mest virkningsfuldt i forhold til nogen formål. Men andre gange, så handler det jo om andre måder at få viden i spil, få viden samskabt. Og lige så vigtigt, find ud af, hvor skoen trykker. Fordi alle de her aktiviteter og min satsning på, at vi skal fra start til slut have den her dialog, samskabelse, vidensdeling, handler jo også om, at vi som forskere er nødt til at vide, hvad der er på spil, hvor skoen trykker, for at den forskning, vi laver, kan gøre en positiv forskel. Og vi skal også nogle gange strække os op på tæer og faktisk tage nogle andre kanaler for at nå nogle grupper, som vi ikke har nået før. For eksempel gennem sociale medier og andre tiltag, der når helt ud i den yderste ende af både Danmark, men sådan set også verden, som vi jo også i virkeligheden gerne skulle skabe værdi for med vores forskning. Så af de grunde mener jeg, at det er ultimativt vigtigt for ledelsesforskningen, og sikkert også for rigtig mange andre typer forskning, at vi ikke bare tænker forskningsformidling som noget, vi leverer, når vi sådan set er færdige med selve forskningsprocessen. Nej, min erfaring er, at kun hvis vi fra start til slut tænker netop samskabelse, dialog, vidensdeling ind, kun da kan vi optimalt set lykkes med det, vi er sat i verden for, nemlig at skabe værdi for borgere og samfund gennem den her forbedrede viden. Mange tak for opmærksomheden.